Hej og velkommen til Grønne Stregers online nyhedsbrev. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver stiklinger af lavendler. Lavendler er en meget populær busk, som de fleste danske haveejere har i deres have. Det man gør, det er, at man dykker ned i sin lavendelbusk, og så tager man et godt stykke ned. Så får man sådan en her, hvor der er masser af små skud. Nu har jeg taget den gren med, som jeg lige har klippet af min lavendelbusk. Og det er altså herfra, at jeg simpelthen klipper nogle små stykker. Jeg klipper for neden, og så klipper jeg for oven. Og så tager jeg de nederste skud af. Og så er det faktisk den her, der er klar til at blive sat i en potte. Jeg har så nogle zinkspande her, som jeg vil putte noget lega i. Og så putter jeg jord i efter. Men man kunne nemt bruge for eksempel lerpotter eller de der plastikpotter, som man har tilbage fra sine sommerblomster. Legaen er i lige et par centimeter, skal der ligge i. Så tager jeg noget jord. Det her det er sådan noget planteskolestarterjord, altså forgødet jord. Og det der er vigtigt med jorden, altså hvis man har en god havejord, så kan man nemt bruge det. Det der er vigtigt, det er, at det skal være en rimelig løs jord med god luft i. Det må ikke være for tungt, og det må ikke være for sandet. Nu har jeg så de stiklinger, jeg klippede før, hvor jeg klippede det nede ved, og så klippede jeg toppen af. Altså hvis der er blomster på, skal man heller ikke bevare det. Det er vigtigt, at der ikke er nogen blomster, der kan tage energien ud af de små stiklinger her. Så stikker jeg simpelthen bare de stiklinger ned i. Nu er jeg færdig med alle mine stiklinger. Og man kan jo se, at hvis man har en lavendelbusk, som jeg havde, så er der jo masser af muligheder for at lave en hel masse små, mindre planter. Jeg tager mine små lavendelstiklinger nu, og så sætter jeg dem i drivhuset. Nu har jeg fået sat alle mine lavendelstiklinger herinde i drivhuset. Så kigger jeg til dem et par gange om ugen og sikrer mig, at jorden stadigvæk er godt fugtig. Det må ikke soppe, men alle stiklingerne skal selvfølgelig have en god fugtig jord for at danne et godt rodnet. Nu har jeg taget de stiklinger, jeg skulle bruge af min lavendelbusk. Og som I nok kan se, så er den sådan let afblomstret, så det er et rigtig godt tidspunkt at beskære ens lavendelbusk tilbage på. Det er vigtigt, når man skal beskære en lavendel, at man ikke skærer længere tilbage, hvor der stadigvæk er grønne dele. Det var denne uges nyhedsbrev. Hvis du ønsker at modtage nyhedsbrevet, kan du tilmelde dig på min hjemmeside grønnestreger.dk.